Vi har så kigget på lysets bølgelængde og sporafstand for en CD, og har udført forsøg. Og formålet med dette forsøg var at bestemme bølgelængden af lyset fra en laser, og derefter så bestemte vi også afstanden mellem sporene på en CD. Og for at kunne være i stand til ligesom at bruge resultaterne fra disse forsøg, så er det nødvendigt, at vi kigger lidt nærmere på gitterligningen. Ja, vi skal kigge lidt nærmere på gitterligningen, som lyder d gange sinus til phi n er lige med n gange lambda. Og det første, vi skal kigge på, det er d, og d er gitterkonstanten, som hvis man kigger på et optisk gitter, så er der så sådan nogle spalter, og det er der, hvor lyset kan komme igennem. Og så er der nogle mellemrum mellem de spalter. Og hvis vi kigger på midten af den ene spalte til midten af den anden spalte, den afstand kalder man gitterkonstanten. Gitterkonstanten angives i nanometer, og et eksempel kunne være, hvis der er et optisk gitter med 600 linjer per millimeter, så kan man regne det ud på den her måde. Og hvis man så skal angive det i nanometer, så ganger man så bare med 1 million. Okay, så har vi phi n, og n her, det angiver hvilken orden vi kigger på, og phi, det er afbøjningsvinklen. Så hvis vi for eksempel, hvis der står phi første, så er det afbøjningsvinklen til første orden. Og afbøjningsvinklen angiver man i grader, og den næste, det er n, og det var som sagt afbøjningsorden. Og hvis man kigger på den her tegning, så kan vi se, at hvis vi har en laser et optisk gitter, så er det her, det er den 0. orden, og den kalder man også centralpletten. Og når man så skal finde afbøjningsvinklen, så er det ligesom at sige, vinklen fra 0. til første orden, det er phi 1, og til anden orden, det er så phi 2. Okay. Så har vi til sidst lambda, som er bølgelængden, og den angiver man, at den kan angives i meter og centimeter og nanometer, og hvad man vil. SI-enheden, det er meter, og i vores forsøg, der brugte vi nanometer. Okay, hvis vi skal omskrive formen, så vi henholdsvis har gitterkonstanten og lambda til at stå alene, så kan man gøre det meget enkelt ved at isolere dem. Og hvis vi skal isolere d, så dividerer vi bare med sinus til phi n på begge sider. Så der kommer altså til at stå n gange lambda divideret med sinus til phi n. Og hvis vi derimod skal omskrive det, så lambda kommer til at stå alene, så dividerer vi bare med n på begge sider. Og så kommer der til at stå lambda lige med d gange sinus til phi n divideret med n. Ja, så skal vi så tilbage til forsøget, og materialerne vi har brugt var en laser og et optisk gitter, en CD, et målebånd og stativer kan man bruge, men vi brugte bare bordet og så en hvid væg. Og så har vi nogle billeder af opstilling. Det her det er med bølgelængden af lyset fra en laser. Og ja, det så sådan her ud. Og så har vi så sporafstanden CD. Ja, og som vi kan se, så rammer laseren så CD'en, og så danner de lysende pletter på væggen. Ja, så skal vi fortælle lidt om, hvilke mønstre vi iagttog, og i delforsøg 1, der så vi så 5 lysende pletter på en symmetrisk række. Det vil sige, at vi havde centralpletten, og så havde vi 2 pletter på hver side af centralpletten. Og i delforsøg 2, der må jeg så være ærlig og sige, at jeg ikke kan huske, hvor mange lysende pletter vi så, men de var altså også på en symmetrisk række. Ja. Så har vi så resultaterne fra delforsøg 1, som var laserlysets bølgelængde. Og allerførst så skulle vi svare på, hvor mange linjer der var per millimeter. Det kan man se på det optiske gitter, der var 600, og så regnede vi så gitterkonstanten ud. Og det var så at sige 1 divideret med 600, og så gangede jeg så med 1 million for at få det i nanometer, og det gav så 1666,67 nanometer. Og afstand fra gitter til væg, den målte vi, og den var på 126 cm, og det lavede vi som til meter, det vil sige 1,26 meter. Afstanden fra 0. orden til første orden, den er 42,5 cm, altså 0,425 meter. Yes. Og forsøgsopstillingen danner en retvinklet trekant, og det er så derfor, vi kan bruge tangensrelationen til at regne afbøjningsvinklen. Og der siger vi så tangens i minus første til
den modstående katete divideret med den hosliggende katete. Ja, og det er så de sider, det svarer til i forsøgsopstillingen. Og det gav så 18,64 grader. Og så kiggede vi valgte så at bruge første orden. Og så kan vi så regne bølgelængden ved at sige lambda er lige med d gange sinus til phi n divideret med n. Ja, på d's plads, der indsætter vi så gitterkonstanten, som vi fandt tidligere, og ganger så med sinus til phi n, som vi også fandt lige før, og dividerer så med 1, da vi kigger på første orden. Og så får vi så bølgelængden til at være 5,32,70 nanometer. Ja, og så kigger vi så på resultaterne for delforsøg 2, nemlig sporstand for CD. Og laserlysets bølgelængde bestemte vi jo i det forrige forsøg til at være 532,7 nanometer. Og jeg kom lige til at sige forkert før, det var ikke 5,32, men 532,70 nanometer. Og så målte vi afstanden fra CD til væggen, og den fik vi til 129,5 cm, altså 1,295 meter. Og afstanden fra 0 til første orden målte vi så til at være 0,582 meter. Og endnu en gang så danner forsøgsopstillingen en retvinklet trekant, og derfor bruger vi så tangens på samme måde som før. Og så siger vi så tangens i minus første til 0,582 meter divideret med 1,296 meter, altså den modstående divideret med den hosliggende katete. Og det får vi så til 24,20 grader. Og ja, vi vælger så første orden, og så finder vi så sporstanden i nanometer. Og der bruger vi så formlen n gange lambda, divideret med sinus til phi n. Og vi indsætter så bare de forskellige værdier, vi har, og ender så med at få en gitterkonstanten til at være 1, sporstanden den bestemmer vi til at være 1299,51 nanometer. Og så skal vi så kigge på diskussionen, og der skulle vi først sammenligne vores resultater med tabelværdierne, som vi ser i tabel 1. Og det er altså standardoplysning om laser og CV, DVD'er og videre. Ja, og vi havde en grøn laserpen, så vi kigger selvfølgelig på standardoplysningen om den grønne laserpen. Og den har en bølgelængde på 532 nanometer. Og det stemmer rigtig godt overens med det, vi kom frem til med vores forsøg, nemlig 532,70 nanometer. Der er tale om en ekstrem lille afvise, så det vil jeg så vælge at se bort fra. Ja. Og så var der sporstand på en CD, og standardværdien for det er 1600 nanometer, og vi kom så frem til 1299,51 nanometer. Der er så tale om lidt større afvise, men igen, det er cirka 300 nanometer, der er en afvise på. Og det kan skyldes en række fejlkilder, som jeg vil komme ind på senere. Så var der så et andet spørgsmål, som var, hvorfor det var, at DVD'er var i stand til at lære mere data end CD'er. Og det gælder, at jo mindre sporafstand er, så kan henholdsvis CD'er og DVD'er oplære mere, fordi der er flere riller. Og eftersom at DVD har en lavere sporafstand end CD'er, så er det derfor, at de kan oplære mere data end CD'er. Så er der så de forskellige fejlkilder i forsøgene, som er mulige. Og den første er, at man kan være kommet til at rykke på læseren, eller man kan være kommet til at holde CD'en forkert. Og ja, man kan være kommet til at tælle ordnerne forkert, hvis man ikke kan se alle brikkerne. Og læseren og gitteret, eller læseren og CD'en, har måske ikke stået vinkelret. Og gitteret og CD'en har ikke været parallelle med væggen. Og det er meget vigtigt for at forsøget ligesom kan gå op. Til sidst så har jeg så konklusion. Det andet spørgsmål, der var, det lød, hvorfor er DVD'er i stand til at lære mere data end CD'er? Og det skyldes, at DVD'er har en lavere sporafstand end CD'er. Og det gælder nemlig, at jo mindre sporafstand er, des mere kan man oplære, fordi der er flere riller. Yes. Og så skal vi så kigge på fejlkilderne, de mulige fejlkilder i forsøgene. Og den første er, at man kan være kommet til at rykke på læseren under forsøget, eller man har holdt CD'en forkert.
Så kan man være kommet til at tælle ordnerne forkert, hvis man altså ikke kan se alle prikkerne. Eller har målt forkert mellem de forskellige ordner. Så kan man være kommet til at opstille det, så læseren og gitteret, eller læseren og CD'en ikke har stået vinkelret ved hinanden. Og den sidste er, at gitteret og CD'en ikke har været parallelle med væggen. Yes. Og til sidst så har jeg så min konklusion, og jeg kan så ud fra mit forsøg bestemme bølgelængden af lyset fra en laser til at være 532,7 nanometer, og afstanden mellem sporene på en CD til at være 1299,51 nanometer.